chili challenge ting med Lukas. Han skal tage en chili, og det er en habanero ting. Ikke nu. Den er rigtig stærk. Ja, det er bare fail. Ja, det var fail, det er rigtig. Det smager næsten som peberfrugt. Ja. Så du kan bare begynde nu. Tør du? Så er det bare, kom. Ikke den helt på en gang. For helvede, Lukas, den er sygt stærk. Jeg sagde, du ikke skulle tage den hele. Er du sikker på, at du ikke vil have mælk? Yoghurt eller mælk? Mor, yoghurt! Mælk! Kom, Lukas, pak med. Mor, vi skal bruge noget mælk. Ja. Eller mælk. Han tog den hele. Mor, her. Godt søgt rundt i halsen. Det var så lille, jo. Ja. Okay. Bare tænk på det, Lukas. Du kan ikke dø af det. Det tænker jeg altid på, hvis der står far. Ja. Det kan være, det hjælper at spise den lille. Han kan godt smage den lidt. Han tog ind til kernen. Jeg må godt smage den røde. Mhm. Lukas, vil du have noget mere gurk? Det hjælper altså. Er den meget slem? Ja, det er overlangt. Så tag noget yoghurt. Du kan også døb. Det hjælper så mælk rigtig godt. Ja, ellers skal du også bare døb agurken ned i yoghurten. Går det bedre? Ja. Okay, jeg går lige forbi. Ja, det gør du bare. Optager du? Ja. Hej. Skal jeg stoppe nu? Okay, vi bliver ved. Det bliver bare... Der er chili. Ja. Ja. Jeg kan lige have det med. Ja, det er da meget fedt, hvis jeg får mavepine i morgen og kaster op og alt muligt. Så kommer jeg ikke i skole. Ja. Jeg anbefaler ikke at købe det her. Hvis du skal tage noget stærkt. Nu har min mor også lige taget det. Det var virkelig hot. Det brænder på tungen. Mor, du gør det bare endnu Tænk, mere. det hjælper på min forkølelse. Bare æd det hele. Nej. Bare tag en helt. Så jeg sutter kun på den. Nej. Jeg tog den ikke. Den skal ikke engang godt. Jeg tog kraftigt også en kæmpe en. Der med Louis. Hold da kæft. Har du noget at sige, Luki? Skal vi nominere nogen? Den nominerer. I debat. En af pigerne. Hvad? En af pigerne. Ja. Jeg nominerer Hvem nominerer du? Ida Bastrup og Kajmusen til at gøre det her. Okay, Ida Bastrup og Kajmusen, I skal gøre det her. Ja. Lukas, vil du sige farvel? Farvel, og hvis I ikke gør det inden for 48 timer, nej, 72 timer, så skylder I mig, Jonas. 10 kroner. Nej, min plade Mabu. Ja. Lille. Ja. Så nu er jeg der.